Hvad filmer du? Du er i Eurosport, eller? Vil du ikke gerne have hele... Det kan man ikke. Hvis jeg sætter den der i hjørnet, og så filmer ned, og så har du kun derovre. Det synes jeg. Hvis jeg sætter den derovre, og så filmer, så har du hele det her, i stedet for kun det derovre. Det er godt. Det er bra, det. Det er derfor, nu er det. Ja, nu kamera ikke har det. Jeg kan godt se, at nogle af det andet, jeg sidder og går med, men han godt, han føler sig komfortabel. Jeg skal snakke med min mor i dag anyway, så kan jeg lige nævne det for hende. Fordi jeg tror han skal klippe Isabelle så. Det er i hvert fald rigtig højt under ringen. Jamen jeg kunne mærke, at det var her på halsen. Altså vi har bare splittet, det ved jeg godt. Jeg er også rigtig dårlig på ord, men vi har bare splittet. Så. Men han er jo også virkelig tykpølset. Ja. Jamen jeg tjekker bare lige på ordene. Ja, han er faktisk fugtig her på halsen. Og ude hernede. Du kan godt se, at han er sød, ikke? Du er en god dreng. Du er en god dreng. Du er sådan rigtig... Det er i hvert fald varmt, når han kommer til forstand. Hvad siger du? Det er i hvert fald varmt, når han kommer til forstand. Ja. Jeg tænker faktisk på også, Kim, kan du måske rykke den der hund af? Fordi det holder nok også lidt på varmen. Ja. Kan jeg sagtens. Ja, i hvert fald, jeg bruger sjældent hue, fordi at, så får jeg det super varmt over det hele. Sådan en god hest, du er. Jeg er den sødeste. Jeg tror bare, jeg skaffer mig en pony. Jo, men når der er juletur, Kiki, når der er juletur, så kan han i hvert fald have det på. Og det var mere højt. Jeg kunne næsten ikke nå. Nej. Og det kan du så forvente med en friser, det der. Ja, jeg kan ønske mig en mindre bagdel i julegave. Et par centimeter længere ben. Nej, men kan jeg købe en pony?
Jeg ved godt, du tror, det er tilfælde, jeg gør det. Smittet han blod. Nej, Jo. det er ikke samtaleemne mere, Kimi. Det var det kun til at starte med. Jeg skulle Valle, han havde skidt, så jeg fjernede den. Så jeg gik med grenen. Og Ellie hun sad bag mig, så jeg gik bag mig for at høre, hvad hun siger. Så fik både Ellie, Mette og Line en god griner. Og Tanja tror jeg også. Jeg tror også Tanja var. Jeg satte mig over den måske. Så var jeg ved alle børnene fra filmen. Og bare ansvar. Og der er nogen livsindbrud, vi kalder det. Ingen der er rød, han spiser. Var det sådan live? Så det kommer op med at give mig her. Det er faktisk så sådan. Man skal altså op på en næste, man har været 2 gange, så naboen, de har også været ved vores banevæg. Nu har Bacardi udkommet til stedet og ramme i den op, og så er det nu lidt nervøs. Og Benny han sidder sådan her med pisken. Du der har med børn helt vildt, fordi jeg sidder bare og griner helt vildt, fordi først når jeg sender rigtig helt op. Så naboen kommer ved, nu var bare som jeg er ved at lave en ordentlig egen himmel. Altså, Bacardi smag, det gør lige naboens heste, de kommer bare rykket til siden, så vi kan være her. Sæt mig på en langside, så kom 5 stykker med skoen, så er det bare. Det er taxaken, der er det der, han bliver ikke fanget på film. Nej. Og jeg skal jo ikke høre dig efter 42 km, hvis du puster her nu. Nej, det er næsten nemmere at bevare sig. Med nedslidning af ægteskab, hvor de rykker 2 håndbold. Så er det virkelig arbejde.